Hej alle sammen, og velkommen til. Det her det er sådan lidt specielt og lidt underligt, fordi for det første så optager lyden separat. Det er jeg ikke lige så vant til, men det skal sgu nok gå det hele, fordi at man kan pille ved det bagefter. Som I kan se, så for allerførste gang, så sidder jeg faktisk og optager min Switch lige nu. Altså sådan, det er mega mærkeligt at sidde og optage en konsol, og det er virkelig rodet, og hold kæft. Altså, det her det er sådan lige lovlig midlertidigt. Altså, at sådan, jeg har ikke rigtig prøvet det her før. I dag, der skal vi simpelthen spille Pokémon. Det er virkelig blevet requested sygt meget. Ej. Nå, så må jeg nok heller lige downloade den. Men det er i hvert fald blevet requested sindssygt meget. Ikke lige det her spil, men jeg tænkte simpelthen, at det er det bedste at starte med. Fordi at det er sådan, det her spil, der kan man få Let's Go Pikachu og Let's Go Eevee. Og det der er med det hele, det er, at Amanda, hun har Pikachu'en. Så derfor tænkte jeg selvfølgelig, at så kunne jeg tage Eevee'en. Og Eevee er mega nice. Okay, det synes jeg. Hvad er nu det her? Hvad er nu det? Hvad er det? Jeg er ikke klar. Press a button on the controller you want to use. Nå. Det gider ikke. Kan jeg ikke det med den her? Nå, men så må jeg nok heller lige hive dem fra switchen herhen. Så fik jeg dem. Ja, sådan der. Jeg forstår ikke det her, hvad jeg har gang i lige nu, men jeg klikker bare. Jeg trykker bare yes. Så har jeg dem her i min hånd. Det var ikke engang meningen, jeg ville det. Kan man ikke spille med den her? Jeg skulle da lige købe den her. Hvorfor kan jeg ikke spille med den? Men ja, det er simpelthen Pokémon Let's Go Eevee. Og som sagt, så er det et remake af det allerførste Pokémon-spil, der nogensinde blev lavet. Og det er fandme fedt. Altså, det er den gang, hvor Pikachu fulgte efter en. Så det gør den selvfølgelig også her. Udover det selvfølgelig bare Eevee. Jeg ved ikke lige, hvor meget det larmer, fordi jeg har jo ikke noget headset på. Lyden kører jo bare igennem. Det ser hyggeligt ud. Jeg ved heller ikke lige, hvor jeg skal have mit webcam endnu. Og jeg bruger faktisk det gamle webcam. Det er ret sygt. Eller jeg ved ikke, hvor sygt det er, men Så Eevee kigger bare lige på mig lidt her. Lille Eevee-ks. Nu er spørgsmålet, skal man læse op, eller skal man bare klikke? Jeg tænker, vi klikker. Jeg gider ikke at læse, og ja, det er ikke, fordi jeg ikke er dårlig. Jeg er ikke dårlig til at læse, nej. Welcome to the world of Pokémon. Tak, Professor Oak. Ja, så begynder jeg at læse alligevel. Altså, det er sgu lige meget. I må sgu lige pause videoen, hvis det er. This world is inhabited. Far and wide by... Han snakker bare om, at hey, det her det er Pokémon, og der er nogen, der bruger dem til at battle med, og så er der nogen, der bruger dem til at fange, og hey, det er fint med dig. Vi ved godt, du studerer Pokémoner. For satan. Allerede nu kommer vi til et vigtigt segment. Hvordan ser vi ud? Og vi har noget, vi kan sammenligne med, for jeg kan se mig selv nede i webcamet, så det er fint nok. Okay, jeg tænker, vi tager sgu bare den her. Det er sgu den nemmeste. Nu er spørgsmålet bare, hvad skal vi hedde? Jeg kunne godt tænke mig at kalde ham Spille. Det er altså ikke nogen... Altså, alle kalder mig Spille nu. Altså, det er sygt mærkeligt. Før var det stupid, men nu er det Spille. Så det bliver Spille, det her. The good old Spiller. Yes, my name is Spille. Og jeg er virkelig ked af, hvis det her det virker mega mærkeligt. Altså sådan, jeg skal lige lære det her setup at kende. Første gang, jeg nogensinde optager sådan her. Og det der, det er vores rival. Vores friend og vi rival, som der er vokset op ved siden af os. Hans navn. Det ved jeg sgu ikke. Dengang jeg var lille, der kaldte jeg altid mine rivaler alt muligt lort. Altså sådan, altså bogstaveligt talt lort. Eller et eller andet sådan. Skal vi kalde ham Madvig? Det er Tiv, det her. Tiv, han er vores Pokémon-rival. Jeg er sgu ked af at sige det, Tiv, men du får sgu nogle bank i det her spil, tror jeg. His name is Tiv. Ja, det er rigtigt. Spille, my boy. Your very own Pokémon tale is about to unfold. Sindssygt. Kom så. Det fede er, at I kan være med til at hjælpe, hvilket team jeg skal til at have og sådan noget. Og jeg ved heller ikke, hvordan jeg kommer til at optage de her videoer nu. Om det bliver klippet sygt meget i, eller om det bliver bare sådan noget chill. Jeg ved det ikke. Nu skal vi bare hygge os, okay? Og bask, der er en switch der. Jeg har sådan set Amanda sådan spille det lidt over skulderen en gang imellem sådan. For hun har jo det her spil, men hun er ikke så langt igen. Jeg tror, hun er ved tredje eller fjerde emblem eller sådan noget. Okay, så er vi simpelthen out in the opening. Men kan jeg ikke bruge den her så? Er den bare totalt useless? Så må vi bare bruge den ene her. It's a fuzzy Eevee plush. Alright. I'm coming up. For satan, der er tæv. Morning, Spille. Det er sjovt, fordi Mathias kalder også mig Spille. What's going on? Ja, nu skal jeg fandme fortælle dig, du. Jeg læser ikke engang, jeg snakker bare lort. Altså. Men altså, heldigvis, så kender jeg jo godt det her lidt sådan. Og han snakker bare om, vi skal over til Professor Oak, fordi vi skal være real trainers. Og så spørger han, om vi har læst en e-mail. Det kan jeg love dig for, det har vi ikke. Tjekker lige e-mailen her. Hey, Spille, so what's... So here's what you need to know as a trainer. Press the A button. Ja, det er fint. Ja. Okay. Lorte mail. Det kan godt være, at han lige har sendt en Bulbasaur. Det skal vi have. Vi skal have en Bulbasaur. Ja, det er fint. Vores mor vil også gerne have, at vi skal hen til Professor Oak. Hun vil bare gerne have, at vi skal starte på den her Pokémon Adventure, så vi bare kan komme out of the house.
Men lige indtil videre, der er det da fint nok, at mit webcam er hernede. Det er faktisk et pænt spil, hva'? Det er mega chilleren sådan. Jeg går bare rundt, mega kogeren. Skal vi snakke med ham? Ja, hende, mener jeg. I'm raising Pokemon too. When they get strong, they'll be able to protect me. Prøv at se. Good old man, Pokemon Lab. Oh, Spiller, Professor Oak isn't here. Do you think those Pokeballs hold the Pokemon you and I are supposed to get? Jeg ved ikke, om I har lyst til at, blive ven ved. Skal jeg tage en af dem? Hvorfor kan jeg ikke ramme sådan her? It's a Pokeball, it contains a Pokemon. Nå ja, det er sgu da rigtigt, vi skal ud. Men det er virkelig mærkeligt at bare styre på den her lille pind her. Åh, nøj, hen omringet. Well, my good Pidgey, thanks for the help. Nå, okay. Altså, vil I gerne have, at vi læser op, eller hvordan? For det kan jeg godt. Det kommer bare til at tage længere tid. Ah, if it isn't Spille. Ja, det er mig. Professor Rogue. Of course, I promised you to give it to it. Yes. Jeg vil gerne have min Pokémon, og det er fandme nu, Professor Rogue. Fandme, det larmer sådan. Er det... selvfølgelig. Good old Eevee. Slap af, Eevee. Skal lige... Så går du bare i gang med battle, mig. Skal lige have lov til at trække vejret her. Why don't we practice some Pokemon catching? Alright. You just have to throw your out your... Ja, vi ved godt, hvad man kaster en, eller gør vi? Fordi det her, det er sådan lidt weird. Hold your Joy-Con horizontally and point... Nej. Hvad er det her nu? Kan man gøre sådan her, eller? Kan man gøre eller andet? Get ready. Nej. Okay. Nå, sindssygt. Det var fandme nemt. Jeg har jo sådan lidt en ting med ikke at navngive Pokémoner. Jeg ved godt, at det lyder mærkeligt, men jeg kan bare ikke lide det. Altså, det er sådan nærmest en OCD. Pokémoner skal hedde det, de hedder, for så kan jeg også, altså sådan, så kan jeg også kende forskel på dem. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt, men jeg tænker bare lige, i hvert fald, jeg ved det ikke. Eevee'en skal i hvert fald ikke navngives, tænker jeg. Fordi det er en Eevee. Det er vores main, okay? Det hedder Let's Go Pikachu. Let's Go Eevee. Og ikke Let's Go Carsten, vel? Hvad fanden skete det der? Så vi skulle back at Professor Oak's lab. Hold kæft, Theo, han har godt nok ventet længe der. Amandas spil, der hedder han Ben 10. Spiller vi lige smart med, vi har fanget en Eevee, eller hvad? Okay, det er vist den der. Det var i hvert fald den, der hoppede sådan før. I've never seen that happen before. Well, my boy, this is it. Take that Pokeball. And keep on hold of this. Vi tager den sgu. Det bliver mærkeligt, hvis vi tog Pikachu. Tror ikke, vi kan. Oh my god. The AV is out of the Pokeballer. Sniffing the fingers. Sniff that finger. Den er cute. Det er virkelig også en sød Pokémon. Det er så også en af sådan top-Pokémonerne. Jeg aner ikke hvorfor, men jeg synes altid, at dens hovedform har været lidt underlig. Eller er det bare mig, der er mærkelig? Det kan godt være, det bare mig. Eevee became your Pokémon. Alright. Kæft, man. Jeg snakker lort. Hold kæft, det tager egentlig lang tid, det her. Så skipper vi lige lidt her. Det er godt nok. Why not give it a name? Lige præcis. Not. Professor, I choose this one. Det er bare Jotten Teo. Så får han lige Pika. Det er også snyd, man. Ej, prøv at se. Eevee følger efter os nu. Jeg troede... Wow. Hoppede han lige ind i ballen igen her. Hvad er det for en Pokémon, det der, der ligger der så? Er der nogen, der ved det? Så nu går vi herned, og så ved jeg bare... Ja. Just, okay. Help with something. Take this. Og så får vi vores Pokédex nu, så vi lige kan keep track of all the Pokémons. What is that thing, Professor? Oh, I'll tell you, Spiller... Teo. Kæft, jeg koger lige nu. Ja, yeah, det er fint nok. Det her, det er bare sådan en Pokédex, okay? Det ved vi godt. Hvor mange er der? Altså, er der nogen af jer, der har sådan har spillet Pokémon? Er der nogen, der har spillet det her spil? Og hvis det er, så kom med tips, fordi at, jeg ved, at man kan få nogle lidt andre Pokémoner her. Man kan godt få de normale, man sådan altid kunne i Kanto-regionen, men jeg ved det faktisk ikke, hvad jeg snakker om. Too old to get the job done myself. Ja, det er fint nok, men det kommer vi nok ikke til. Prøv lige at overveje, hvis vi lavede Let's Play, hvor vi bare skulle fange alle Pokémoner. Hvad hedder det? Der er version exclusives. Jeg tror, der er sådan noget 11 version exclusives her i spillet. Som er for eksempel i det her spil, der kan man få... kan jeg ikke huske. Så kommer lige lidt ud. Skal vi lige flex vores Eevee her til vores mor? Altså, hvis man havde en Eevee, jeg ville 5 år flex for hårdt. You caught it yourself? That's amazing. What should I call your new friend? Eevee, it's a lovely Pokemon. Det er det nemlig. Town map. Sindssygt. Så kan vi fandme kigge. Det er også fint nok. Det er godt lige med et map her, fordi at det er virkelig længe siden, jeg har spillet de her spil. Altså, jeg har faktisk også spillet hele Pokémon Sword and Shield, og det for at det ikke skal være løgn, så har jeg også købt Pokémon Sword. Jeg havde Pokémon Shield, men det er fordi, at jeg tænkte, hvis nu det var, så kunne vi jo spille det som, på kanalen, fordi at det ville være lidt dumt at spille Shield 2 gange.
Okay, nu er vi faktisk ude i virkeligheden. Går bare stille og roligt rundt. Vil han battle med ham her? Ved du det? Er du ved din første battle? Nej. Det var en anden, der skal til at belære mig om noget, jeg allerede godt ved. En Pidgey. Skal vi lige prøve, eller hvad? Skal vi lige prøve at battle den? Oh yeah. Og det syge er i det her spil, ikke? Det er, at man kan se shinies. Man kan se shinierne være der. Når jeg i det her spil, det er, hvor sådan, der skal man ikke... Hvad hedder det? Sådan er fint nok. I det her spil, der skal man ikke rigtig battle, kun når man møder trainers og sådan noget. Så den måde, man leveler sine Pokémoner op på, det er faktisk bare at fange Pokémoner. Så får man det her bonus multiplier. New Pokémon Technique bonus, XP points. Det er faktisk ret sygt. Det er næsten ligesom Pokémon Go-agtigt. Så har vi lige en Pidgey her. What up, Pidgey? You be looking angry as four. Tiny Bird Pokémon. Nå, okay. Nå, jamen, der er faktisk allerede en Bellsprout. Skal vi lige nuppe den her, nu når vi er her? Get ready. Throw the pokey. Oh! Så I det? You caught a Bellsprout. Very nice. Og så får man lige på... man får XP bonus points, og man får lige noget en Nanap Berry. Oh yeah, leveling that shit up. Kæft for fedt. Altså, vi går jo lidt efter at bare fange alle de Pokémon, vi kan. Nå, så er det bare med gang med at search lidt mere. Ej, hvad fanden? Nå, men vi fanger bare. Jeg kunne se, at vi havde 45 Pokéballs, så vi går bare amok. Sådan, sygt nok. Fangede den sgu. Altså, jeg tænkte på, at der er ingen grund til, at vi har så mange Pidgeys her. Oh, catch combo. Hvad fanden er det nu, det er? Catch combo, det har jeg glemt. Lad mig lige prøve at se her, fordi at, jeg tror vist, at vi kan gå ind og gøre det her party. Og så gå ind på Pokémon Box. Sådan der, ja. Prøv at se. Så kan man nemlig gøre sådan her. Sådan der, måske. Eller måske bare lige klik på den. Det kan jeg måske ikke gøre endnu. Det er fordi, nogle af de her Pokémoner, der kan man sende tilbage til Professor Oak, og så fungerer det næsten lidt ligesom, hvad hedder det? Prøv lige vent, Eevee kigger herinde i græsset. Er det ikke noget med, at den så har fundet noget til mig? Ja, det har den fandme. Raspberry from Eevee. You put the raspberry in your catching pocket. Skal vi se, om der er noget loot her, om hvis der lige er en Pokéball, kunne det være nice nok. Der er en Rattata. Okay, der var ikke rigtig så meget luck der. Det kan være, at vi lige skal prøve at fange en Rattata. En Rattata. En af de mest sådan rip Pokémoner ever. Ja, okay. Men til gengæld, nu sidder jeg også sådan og spiller Pokémon Sword en gang. Hallo? Får du lige den her, kan du? What's it? Det er rart lige at se nogle Kanto-Pokémoner, fordi at nu så spiller jeg jo på Sword and Shield lige pt. Og der er eddermame bare mærkelige Pokémoner med. Så nu har vi i hvert fald en Rattata her. Viridian City. Wow, det skulle jeg lige... Skal vi lige øve et par gange? Hvad har du at sige? I go shopping. Det var da godt. Jeg kan også godt lide at gå shopping. Ej, prøv at se, hvem der står derovre. The Rockets, man. Eller ikke The Rockets. Team Rockets. Nå ja, så får vi en pakke af ham her, det er rigtigt. You came from Pallet Town. Ja, det er rigtigt. Og ja, jeg kender også godt Professor Oak. Og ja, jeg vil gerne give ham det her lort. Jeg kan ikke rigtig komme videre i spillet, hvis ikke jeg gør. Sådan, en Parcel. Sådan der, det var godt. Så kan vi gå ind og shoppe med ham, når det er. Do you want to head straight back to the lab? Ja, fandme, det sparer noget tid, så. Åh, det var hurtigt. Why spill it? Back soon? Hell yeah. Jeg er sygt glad for med Eevee. Hvad den siger? Eevee here seems to be... Jamen, det, jeg ved godt, Eevee godt kan lide mig. Det ser også sådan ud. Ellers vil den ikke sidde på min hat. Vel ok. You handed the professor his parcel. Det er jo godt. Så for saten, så kommer Teo Family. Han har lige fundet ud af, at hans Pikachu faktisk er dope nok. Og nu kommer vi herhen, og så vil, så vil han 100p lige i fight med mig, for han lige skal teste hans skills. Han ved ikke, at vi har catchet en Bellsprout, så den bliver overhovedet ikke brugt, tror jeg. Jeg vil gerne battle med dig, Ben 10, som du ikke hedder. Det hedder du på Amandas. Du hedder Teo. Alright. Pokémon Trainer Teo. Så er det bare Pikachu all the way, du. Ja, men vi er level 7, okay? Og vi laver lige en Quick Attack. Og Quick Attack, det kommer lige meget hvad, bliver det altid brugt først. What? Den skadede meget der. Og what, den skadede lidt der. Nå, men så får du lige et whip lige i hovedet igen. Sindssygt. Done, man. Desværre, Teo. Sådan er det. Ja, did I lose? Ja, det gjorde du fandme, du. Du kommer til det igen. Ja, det er fint med dig. How embarrassing. Ja, det må man sgu nok sige, du. Men det var simpelthen den allerførste battle. Rimelig sent inden, synes jeg. Men i det nye spil her, der er der meget snak og sådan noget med. Det er også derfor, jeg ved ikke helt, om vi bare skal recorde alt. Altså sådan, eller klippe lidt i det. Jeg ved ikke, om vi skal ind og besøge hans mor. Altså, Teos mor herinde. Er det ikke herinde, hun bor? Okay, der er bare slet ikke nogen. Hvad fanden er det? Er det Teo? Det tror jeg, det er.
Ja, det var det. Nå, hvad vil hun sige? Hey, spille. All get ready good looking partners. Okay, hvad får jeg nu her? Sportswear. From your friend's big sister. What? Sygt nok, så kan jeg løbe jo. Try putting... Nå. Okay, men det er så matching clothes. Okay, fint nok. Kan vi lige have Evie klædt ud her? Det kunne faktisk være meget sjovt. Så kan man sikkert også finde sygt mange andre nye ting. Partner Evie. Play with Evie. Nøj, så er der bare sådan en Joy-Con. Nej, det var sødt af Evie. Skal du lige have en berry her, Evie? Du må gerne få en berry. Få en berry her, Evie. Værsgo den. Værsgo. Spis berry. Nej, var det godt. Better be, man. Skal vi se, om vi kan finde det her tøj herinde, eller hvad? Catching clothing trunk. Det er sgu da derinde. Choose an outfit for Evie. Yay. 5 minutter for, at du får en sports hat på. Vi skal fandme match, du. Nå, men vi skal jo bare stige afsted igen her. Og hvis der er nogen, der ved noget omkring det der catch bonus. Bonus. Catch combo. Eller hvad det var. Så må jeg gerne lige sige til, hvad det er. Fordi, fordi jeg tror lidt, at det er den måde, man kan sådan finde andre Pokémon'er på, hvis det... Yes. Okay. What? Og jeg så ikke engang, jeg fangede den. Jeg havde lige travlt med noget andet. Altså, bliver XP'en fordelt ud, eller bliver det givet til alle sammen lige meget? Hvis der er nogen, der ved det også, så må jeg gerne lige sige det. Altså, hvornår fanden kan jeg begynde at sende mine Pokémon afsted? Jeg gider sgu da ikke have så mange... Nå. Nu vil han fandme battle ham her. Ej, Evie har også hatten og trøjen på. Okay, han har bare en Rattata. Er der Rattata? Skal den lige nakke sig med min Quick Attack? Jeg kom faktisk til at tænke på, om det kunne være sjovt nok lige at sådan, bare beholde den der Bellsprout lidt. Fordi Weeping Bell er altså ret sej. Og det er jo heller ikke, fordi vi har så mange at vælge fra. Altså sådan, vi har ikke så mange Pokémon at vælge mellem mere. Yeah, jeg nakkede Ronny. Og så fik vi lige nakket ham. Der var en Bellsprout mere. Men vi har Bellsprout. Hvad fanden vil jeg tæve nu? You look pretty pleased about something, spille. Okay. Well, since we're on the topic, the Pokemon you send into battle might lose some HP or PP. Jeg ved godt, hvad man lige var sin Pokemon op. Jeg har spillet Pokemon mange gange før, okay? Skal vi lige ind og... Altså, kan jeg ikke gå ind og fjerne nogle af de der Pokemon'er der? Jeg gider ikke have så mange Pidgey og sådan noget på mig. Er der ikke en computer et eller andet sted, eller hvad? Nej, det er de bare fjernet fuldstændig. Et klasselokale. Spændende. Det tror jeg aldrig, jeg skulle sige, faktisk. Men jeg tror ikke rigtigt, man får en skid ud af det her bare snak. Snakker lidt med hende her. Hvad vil du? At den ski, det er faktisk bare mig, der kommer hen og snakker med dem. Det er jo ikke, fordi hun vil noget. Hun prøver bare at lave lektier, tror jeg. Der er en, der står... Hvad? Plivent, Team Rocket var er væk nu. De stod bare heroppe før. Jeg synes, det er meget chilleren, at... hvad? Hvad fanden er Pidgey? Det er Pidgey, der er efter mig nu. Har den været det i lang tid? Nu er det i hvert fald... Nu har vi en Pidgey efter os. Hvem er det nu, der er herinde? Er det ikke Brock eller sådan noget? Kan jeg ikke komme ind, eller hvad? Nå ja, jeg ved det sgu... Er det ikke Brock, eller hvad? Er det ikke det? Det kan jeg ikke huske. Okay, lad os prøve at gå den her vej. Se om der er et eller andet herovre. Er der ikke noget her? En Pokeball eller sådan noget? Det plejer der at være, gør det ikke det? Jo, der var sgu noget alligevel. En potion. Route 22. Okay, spændende. Jeg ved, man kan få en Mankey her, faktisk. Eller det kunne man... Eller det kan man i Pokémon Pikachu. Pokémon Pikachu. Let's go Pikachu hedder det. Og det her, det er nede ved ligaen. 5 Pokeballs. Det var egentlig meget dyrkeren. Jo, nej, Rattata, det er ikke så dope. Jeg må gerne lade være med at løbe i mig også. Rattata. Der var den. Nidoran. Hvad fanden? Hvorfor løb den? Okay, så prøver vi lige at fange den her. Rip. Ej, hvad fanden? Den brød skud. Sådan. Fik den. Nidoran. Og det er nemlig en pige. Er det ikke det? Så det bliver til Nidoran. Nej, hvad hedder den nu? Nidoqueen, ja, selvfølgelig. Det er det, den hedder. Det er en Poison-type. Det er måske også meget fedt lige at have sådan en i vores team lige til at starte med. Nå, lad os lige prøve at gå herop og se, om der er noget. Kan man klikke på noget her? Det er der ikke. Det er clickable. Nå. Fandt sgu lige en antidote. Det var sgu da meget dope. Hvad fanden der er, Tav? Hvad vil du nu? You hoping to make it to the Pokemon League someday too? Ja, fanden vil du. Og det kommer vi, og det bliver rigtig godt. Ja, bare, det er fint. Nå. Jeg troede bare, han ville snakke om Pokémon League, men det vil han ikke. Han ville bare battle. You gonna get wrecked. En Pidgey. Nå, men så ved vi i hvert fald, hvorfor en han kommer til at have senere hen. Så nakker vi lige her Pidgey her, lige med en quick attack. Kun i level 3, det var nok weak. Ja, dit sand attack, det kan bare prøve. Det kan eller komme, ikke noget. Det er meget grinere, end Eevee har tøj på, til gengæld. Quick attack. Så er den level 8, mand. Og så får den lige 1 plus special def her. Jeg ved, man kan få sådan nogle berries eller et eller andet, sådan candies, så man kan sådan gøre sine Pokémon stærkere. Det er faktisk ret sygt.
Hvad? Avoided the attack? Lille svin. Så får du lige et par over hovedet her. Ej, hvad? Avoided attack igen? What? Kom så, du får... Nu gør du det, okay? Tak. Tredje gang er lykkens gang. Får vi lige lidt stød, men det er vi ligeglade med. Jeg ved ikke rigtig, jeg ved faktisk ikke rigtig, hvor jeg lige skal have mit webcam. For lige nu, der er jeg jo hen ved... Ja. Hvor synes I, jeg skal have mit webcam? Jeg kan have det derovre, eller hernede, eller dernede. Ja. Vi nakkede den sgu. Det så jeg først lige nu. Bellsprout kom i level 6. Sygt nok. Pidgey i level 6. Sygt nok også. Jeg gider sgu ikke rigtig have en Pidgey i mit team. Jeg synes, den er lidt for steneren sådan. Selvom, altså, jeg kan godt lide Pokémoner med 3 evolutions. Jeg elsker det. Men ikke lige Pidgey. Maybe battling like this helping you get stronger. Har spillet? Yep. Giver du mig ikke en ting? Jeg har lige nakket dig eller andet. 10 Pokéballs. Det gider han sgu ikke. Hvad er det der? Hvad skete der lige der? Jeg gjorde lige sådan her, og så kom jeg ind til Eevee. Eevee looks proud and it's giving a... Et eller andet partner play. Du får lige sådan en her. Værsgo. Og du er måske lige hårdt nok. Du får den her. For satan. Der er en Sparrow. Den skal vi lige have. Vi skal have alt. excellent. Jeg ved godt, det virker mærkeligt, men jeg synes faktisk, det her med at fange Pokémon'er, det er mega dyrkeren. Altså, jeg synes, det er mega fedt. Kom nu lige et par levels igen her. Det er også bare irriterende, at vi har sådan en level 7 Pidgey. Altså, især fordi jeg ikke gider bruge den. Jeg tror også lige at gøre sådan her. Ho, på lige inden vi gør det, så går vi lige ned, og så tager vi lige den her. Fordi det er den anden Nidoran. Det kunne være ret sygt at have begge to. En Nidoqueen og en Nidoking. Og vi fik den. Kæft, hvor lækkert. Det er sygt nok bare for XP at fange Pokémon, og jeg elsker at fange Pokémon'er. Its large ears are always kept upright if it senses a danger. Jeg elsker det der med, at man lige kan læse om noget omkring Pokémon'erne. Okay, nu går vi lige ind her i eller min party her, fordi vi skal lige have skiftet nogle Pokémon'er ud. Så tager vi lige vores Nidoran. Add to party. Den ryger sgu lige ind her ved Pidgey i stedet for. Remove from party. Også denne her. Og Rattata. Væk med den. Gider vi heller ikke have. Og så tager vi lige den anden Nidoran ind. Fedt. Så kan vi trykke på en af dem her. Jeg tænker, vi tager Bellsprout. Sådan der. Så er det Bellsprout, der render rundt ved siden af os nu. Walking with my pokies. Det grineren. Den er sådan mega hurtig foran. Den kan vise os vej til, hvordan man gennemfører spillet her. Det er den der. Okay, der er mange Bellsprouts her. Er der ikke nogen andre end dem her? Åbenbart ikke. Så tager vi herind og hygger derind i stedet for. If your Pokemon uses a move that's the same type of... Hvad der er det bare? Jotten. Be careful you don't get lost. I'm a Pokemon master, okay? Nå, men nu er vi i Viridian Forest. Og jeg tænker egentlig bare... der var en Kakuna. Ej, prøv at se, der er noget rundt om den der Weedle. Lad os lige prøve det og se, hvad det går ud på. It's huge. Okay, sygt nok. Okay, det bliver spændende faktisk. Choose a berry from your bag to use it. Okay. Nu kan jeg også godt se, at den er lidt sværere at fange. Så vi prøver lige sådan en raspberry her. Use. Quink. Så er der en get ready. Og så prøver vi. Zip. Excellent throw. Yay. Fedt. Vi fangede den. Er det mere XP eller? Wow, det er mere XP. Wow. Okay, det var mere XP. Sindssygt, mand. Det æder man med sindssygt. Eevee grew to level 10. Wow, det er egentlig meget. Double kick. Okay, vi skal bare til at fange nogle huge Pokémon, så. Eevee forgot growl and learned double kick. Gotta kick some butt. Sygt nok. Poison sting. Det er også et nice nok angreb, tror jeg. Der sker ting. What? Okay, det er godt at fange huge Pokémon, kan jeg se. Bliver den ved? Sådan der. Så fangede vi sgu en Weedle. Det var da meget chilleren. En Bug Poison type. Jeg ved, om det også effekter ens level. Det kan vi lige kigge på her. I level 6, det kan godt være. Sygt nok. Jamen, så fedt. Pikachu, dem vil vi sgu da gerne have. Sådan, får du lige en Razz. Joink. Ej, hvad? Hvorfor kan jeg ikke? Jeg skal altid trykke get ready. Sådan der. We got it. We got the Pikachu. Jeg tænker, at vi beholder Pikachu lidt endnu. For det, altså, det er jo en fed Pokémon. Det er fedt nok at have begge sådan, hovedkaraktererne her. Pikachu er bare... Det er en pige Pikachu. Det kan man se på halen, fordi det er sådan et hjert. Det er da meget sjovt. Jamen, så er det fint nok, det er nice, at vi har en pige Pikachu faktisk. Vi snupper også lige den her Kakuna hurtigt her. Det kan vi lige så godt. Excellent throw, man. Så kan jeg love dig for det, så skal den bare fanges. Ej, hvad? Hvad fanden kan jeg så? Jeg kan også kaste til siden og sådan noget.
Excellent igen, så kom så. Oh yeah, you caught cocoon. Hvordan, så får vi lige lidt XP her. Cocoon Pokémon. It's alright. En pube Pokémon. Var der ikke også lige en Caterpie? Det var der lige her, du. Zip. Den nubber vi. Vi skal bare have det. Vi skal bare have alt. Wild Caterpie. Oh yeah. Kæft, vi får godt nok fanget nogle Pokémoner der. Jeg tror faktisk, vi har alle de Pokémoner. Oh, der var en huge Bellsprout. Det skal vi lige have. Vi skal have noget XP nu. Catch that Poké. Okay, 42. Eller 48. Du måske ikke lige så meget igen, men det var nok til, at der kom level. Oh, what? Den evolver allerede. What? Hvordan fanden? Hvorfor? Nå, man se, vi har lige fanget en Kakuna. Og så nu evolver den til en alligevel. Nå, det er fint nok. Oh yeah. Sindssygt. Yeah, vi har lært Harden, dyrkeren. Okay, ham her, han vil i hvert fald gerne battle det en ting, der er 100p, sikkert. Så det tror jeg, jeg gør. Så får han fandme nogle kløt af med min Eevee. Og lige prøve at fyre en double kick afsted, bare lige for at se, hvordan det ser ud. Okay. Okay. Det er fandme kæd. Vi bruger sgu lige en tackle her. Gider ikke at spille et sick ass quick attack for det. Den blev jo dead der for hårdt, så nu er det bare videre. Det er sindssygt. Får vi lige nogle... Okay, der fik vi også penge. Så vi får faktisk penge og pokeballs. Det er ret fedt. Og der er Metapod der, det skal vi lige nok. Metapod. Og den er, så må den være tiny. Ja, præcis. Fordi den lys nemlig er blå. Og vi fik den. Oh yeah. Sådan, vi... Kæft, vi får nogle levels, mand. Det er mega nice. Så nu går jeg lige herind, og så skifter min party ud igen. For jeg vil faktisk gerne have min Metapod herinde. Jeg vil gerne have den i stedet for Kakuna, for jeg synes, at Kakuna er så dyrk i. Fordi jeg nemlig hader Beedrill. Jeg kan meget bedre lide Butterfree, hvis det er. Hvis det er. Metapod, at to party. Kakuna, get the four out of here. Hvor der ligger en Pokeball her. Som jeg... Har problemer med at tage. Raspberries styrker nok. Ho, der er en big ass Kakuna herhenne. Der er to. Der er tre. Skulle det hellere en big ass Pidgey så? Men vi har sgu en Pidgey. Jeg gider faktisk lige fange nogen lige nu. Hun vil gerne battle. Så det gør vi. Vi skal bare battle alle dem, vi kan. Ho. Jeg læste for hurtigt. Hun sagde, lad med en Bulbasaur. Det vil jeg gerne have. Jeg skal fandme have en Bulber, man. Ding. Vi har ikke rigtig noget valg andet end at bare fight. Jeg tænker, at jeg bruger en quick attack her. Jeg skal lige sige noget til Amanda. Jeg tackler lige den. Sådan der. Could you listen to what I have to say, please? Okay, vidste hun, at jeg bare skippede voldhurtigt? Okay, så må vi hellere lytte her. Listen. I heard from a friend that they saw Bulbasaur around here. It wasn't regular to the Pokédex, so I wonder if it was true. Okay. Vi ville sgu da gerne have en Bulber. Jeg kan ikke rigtig huske, om der er... Oh, der var en Pokéball. Gik vi bare lige pludselig forbi. Potion. Walking with Bills Brown. Nu må der altså gerne lige komme en Bulba. Jeg gider ikke at fange dem, vi allerede har fanget. Det kan godt være, at vi skal det, måske. Er det egentlig ikke det? Er det ikke det, den der catch-ting er? Den der combo-catcher? At man sådan kan on... Nå. Jamen, så lad det gå. Så bliver du også lige fanget Pidgey. Nå, okay. Og vi så fangede selvfølgelig også Pidgey. Det er nemt nok på at fange, tror jeg. Og hun vil battle hende her i hvert fald. Det er jo fint nok. Do you want to know the trick of for throwing a Pokeball? Well, ja, faktisk. Men det er sikkert en eller anden trick, jeg godt kender til i forvejen, så det kan være pisse lige meget. Hun er simpelthen en Pidgey. Men vi har en Eevee. Men jeg tænker faktisk lige at bruge en anden pukke. Bare lige for lolle. Er det så... Ej, hvorfor fanden bruger jeg Bird-type moves på en Bird-type? Det var da mærkeligt. Poison Sting, den får du fandme lige i ansigtet, du. Eller lige i maven, faktisk. Lige blive stukket i maven. We won! Sådan, Nido. You the man, Nido. Your battle was right on the target. Thank you. Nå, så kan vi lige høre, hvad det er, hun har at sige her. Yes, jamen det var det, vi vidste. Throw a Pokeball to hit the center. Ja, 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 ja. Så hvor er den der Bulbasaur der, som folk snakker om? Der var det, hvad? Den vil vi gerne have. En Beedrill. Så er vi fri for at evolve noget som helst. Så har vi faktisk en Weedle, en Kakuna og en Beedrill. Det er faktisk ret sygt. For den her, kan du. What? Den er jo svær, jo. Okay, jeg giver den lige en berry, så den lige kan... Lige lidt nemmere at fange, måske. Nå, er det sådan noget, jeg kan gøre sådan... Ej! Okay, fint nok. Jeg fik den af, men jeg ramte den da. Nej, så kom den fandme op. Okay, prøv igen. Kom så. Du var tæt på. Nej, den ran away. Kan man nå det? What?
Nederen, mand. Åh, oh, der er en... What? Der er sgu da en pokeball her. En lure. Ej, hvor ærgerligt, mand. Vi kunne lige se, der går sgu en pika deroppe. Okay, hvor er den bolba? Åh, oh, der er en beedrill mere. Nu skal... Vi skal have den. Ej, skal man sådan kaste den vej, eller hvad? Skal jeg lige prøve? Okay, den røg godt nok langt væk der. Okay, vi venter lige til den kommer... Dan. We got the beedrill. Jeg havde en af mine hadepokémon, og jeg aner ikke, hvorfor jeg synes bare, den er irriterende. Jeg tror, det er, vi har trukket den så mange gange i Pokémon, altså kortspillet. Der bliver 5 hold levelet op her, da. Det var godt. Beedrill's data will be added to the... It has 3 poisonous stingers on its 4 legs and its tail. Alright. They're used to jab its enemy. Oh, no. Når jeg bliver jabbed. Bulba, hvor er du henne? Jeg vil fandme gerne lige have dig. Bulba. Bulbi. Okay, jeg vil gerne lige have min en anden Pokémon til at være foran her. Vi tager sgu Nidoran her. Nå, fordi nu ved jeg, at jeg skal kæmpe mod en Bug-type. Og jeg tror vist, at Poison er godt mod Bug-type. Og jeg har jo lige sådan Poison Sting der. Metapod, okay? Okay, du får tæsk, Metapod, okay? Okay, kom så. Nu fyrer vi fandme en Poison Sting. Okay, det var så åbenbart ikke godt mod. De gør 3 Pokéballs, fedt, man. Så er det fandme bare ud og fange nogle flere pokes. Især hvis der lige kom en Bulbasaur. Det kan være, at jeg lige skal prøve at gå ned sådan her. Og så lige prøve at reload. Eller ikke reload, men sådan. Måske skal jeg lige have lov til at spawn igen. Så det gør jeg lige sådan her. Væk, væk, væk. Går vi lige hele vejen herhen. Så skulle de gerne være væk, ikke? Please. Eller hvad? Nej, det er de ikke. Hvad gik jeg ind i der? Nå, sådan. Nu går vi igennem den her udgang her. Hvis der er nogen, der ved, hvordan jeg lige får fat i Bulbasaur. Fordi hun sagde det som om, at det var et eller andet, man burde vide-agtigt. Så må jeg gerne lige skrive det. Så går vi igennem her, og så er vi inde i hvad? Er vi inde i en rute, eller er vi inde i en by? Route 2. Ja, okay, det giver god nok mening, når vi var på rute 1 før. Er der en bolbe her? Godt være. Skal vi lige fange den her big ass poke? Et level 8, mand, sygt nok. Nice. Vi fangede den. Men vi er altså vores Pokémon er sådan rimelig højt level allerede. Det er faktisk ret vildt. Pewter City. Oh. Og slap af, Tæv med råb sådan. Ja, du... Bare lige vente til jeg går hen til dig. You know there's a Pokemon gym up this way, right, Spiller? Alright, you can battle against gym leader there, and he's seriously strong. Ja, men det er han sikkert. Det må være, det kan være Brock, så. Jeg kan sgu ikke huske, hvorfor en der var dernede, så. Hvad får vi af ham nu? Potions. Tak for det, tak for det. Give it your best. Det skal vi nok. Vi nakker for hårdt. Først skal vi lige ind og live vores Pokies op her. Taler vi lige med Pokemon Center Lady. Det har vi ikke engang livet dem op endnu, faktisk. Så det er ret spændende. Nå, oversygt nok i sådan nogle good old Game Boy avatar. Skal vi lige prøve at gå hen og kigge på det her map her? Fordi at vi startede ned her ved Palletown. Og så var vi på Route 1 før. Og se, det her op det er ligaen, som I kan se. Det er der, hvor vi ikke kommer... Ja. Indigo Plateau. Ja, det her, det behøves vi slet ikke at tænke på endnu i hvert fald. Viridian Forest, og hvad er det her? Diglett's Cave. Oh, hvad fanden vil han sælge ham her? Et eller andet. Jeg prøver bare at købe det. Jeg købte det lige for 500, mand. Pewter Crunchies. Det er inde i vores medicine. Pewter Crunchies, hvad er det for noget? Famous crunchy snack that can be used to heal all status condition. Ja, okay, fint nok. Det er meget dope. Så skrider vi ud her igen nu. Der er en jævdød der i hvert fald. Did you check the museum? Nej, det har jeg sgu ikke. Oh, hvad nu? Har du fundet noget? Ja, eller hvad? Jo, hvor fanden med jo? En nanapberry. Og sådan en butterfree her, mega sød. Eller noget. Okay, det der, det skal vi ikke tjekke endnu. Eller er det museum måske? Hvad er det? Skal vi lige tjekke her? Jo, det er det fandme. Lad os gå ind i museumet. Må jeg købe en billet til museum? Ja, tak. 50 løg. Okay. Så prøver vi at gøre det. Kabutops, man. Det er fandme nice. Sådan en Aerodactyl, der har en masse fossiler her. Hvad er det for en Pokémon, det der? Aerodactyl, okay. Sker der noget ovenpå? Oh, han er i hvert fald klar til at snakke med en om her. This month we're running a... Months, sagde jeg det. We're running a space exhibit. Exhibit. Exhibit, ja. Hvad er det her for noget? Felt on Mount Moon, thought to be a moonstone. Det vil vi gerne have, fordi det skal vi bruge til vores... For fanden, nu kommer jeg til at tale med det igen. Det skal vi bruge til vores Nidoran og Nidoqueen. Hvad er det her? Map of the Universe. Okay, sygt nok map at have. Der er fandme noget rumstation værk her. Okay, det er, jeg ved ikke, om man skulle noget her.
det ligner ikke rigtigt, at man kunne noget her. Nå, der var ikke noget spændende her. Jo, har vi talt med ham her? Jo, det har vi. Jeg blev lige anbefalet at komme herind, og så kan jeg ikke engang få noget herinde. Do you think you could do me a favor? Yeah, you want to, I want to go to the Pewter Museum, but my dear Slowpoke here is refusing to budge. Ja, jeg kan godt lige keep an eye of Slowpoke, mens hun er derinde. Jeg kan lige så godt fortælle, at det var kedeligt derinde. Og det nåede jeg ikke, før hun var out of here. Nå, så holder jeg lige øje med Slowpoke for hende. Det var meget dyrgørende. You spent a relaxing time with Slowpoke. Okay, chilleren. Det var nemt nok. Jeg skal ikke engang gøre noget. Fedt, nu er hun tilbage. Det var da fint nok. Thanks for keeping eye of dear Slowpoke. You got a big pearl from the lady. Okay. Big pearls. De er gode, fordi de er mange penge værd i det her spil. Man kan jo finde sådan nogle ting sådan rundt omkring, man kan sælge for months og sådan noget, der er ret dope. You have heard the story saying Clefairing, blah, blah, blah. Okay, sygt nok. Ja, det har jeg faktisk ikke hørt, men okay. Gym leader Brock. Okay, okay. Rock solid. Skal vi lige prøve at gå derind? For altså, er vi allerede i... Altså, skal vi til at klare det første gym, eller emblem? You're here to challenge the gym, aren't you? Egentlig ikke. Jeg var bare lige... Jeg kiggede lige. Skulle lige se, hvad det var for noget der. I'm not a trainer, but I can tell you're worthy of challenging the gym leader. Okay. Jamen, så lad os da bare prøve det. The Pewter City only allows trainers who know type matchups to enter. There are few types that have an advantage. Oh, ja, yeah, okay. Okay, så du giver mig faktisk lige... På hvad fanden sker der? Skal jeg vælge et eller andet, eller hvad? Great. That Pokemon is exactly what I wanted to see. Skal man have en type advantage ting, eller hvad? Hvad snakker han om? Jamen, så mover vi sgu lige Bellsprout her, fordi ja, så har vi lige en fordel her, fordi der er jo forhåbentlig nogle græs moves. Jeg ved faktisk ikke, om den har nogen. Check summary. Ja, den har Vineweb. Det er fint. Lad os bare gøre det. Lad os bare, lad os bare prøve, så vi kan klare det første gym. Det er da meget sygt. Så for fanden, hun har en djævet øvet. Den kan vi sgu godt nøbe da. Med vores Bellsprout. Bellsprout. Fighting. Og så fyrer vi bare en Vineweb. Ikke godt? Ja, okay. Så fik den lige noget XP der, og da kæft, det er sgu lækkert. Var det det? Easy, man. Nå, men så er det next battle. Vi tager ham sgu lige from behind her, da. Så bliver han ordentligt overrasket. Du. Camper Liam. Du får fandme nogle slag nu, Liam, du gør. Okay, men så vi gør bare det samme. Så bliver nakket. Det var lidt for nemt, er det ikke det? Nå, men så vandt jeg også der. Det var sgu lækkert nok. Vi får fandme vundet nogle battles i hvert fald. Nå, men så er Brock heroppe. What up, my man, Brock? Brock, you gonna get forward, so you're here. I'm Brock. Han snakker bare lort. Han siger bare, at hans Pokémon er Rock-types, men det vidste vi jo egentlig godt. You're going to challenge me even knowing that you'll lose. Kan fandme love dig for. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg lige kan love dig. Gym leader Brock. Så alle har bare Geodudes herinde, åbenbart. Ja, okay. Det er stadigvæk rimelig godt imod den her. Får lige sgu lige en Vineweb mere her. Lige over på hovedet. Sådan der. Lige op på den skal. Fedt. Jamen, det var da dejligt. Så er det bare videre. Onyx. Okay, keep battling. Ja, det tror jeg er en god idé. Så Vineweb, det svin der. Ej. Okay, fint nok. Jeg troede lige, jeg skulle til at blive killed for hårdt. Altså, er det ikke... Rock throw igen. Og det gik fint nok. Fine. Så nakker vi Onyx. With one hit. Prøv at se, sådan en lille bitte pisplant kan bare nakke så et stort dyr der. Det er sick nok. Sick nok. Bellsprout grew to level 12. Fedt. Det var da godt for Bellsprout. 1900 for winning. Kæft, vi bliver rich. As proof of your victory, take an official Pokemon League badge. A boulder badge. Det gør vi. Yep, sådan der. High five, tail five. Okay, Pokemon up to level 20 from other trainers will listen to you. Okay, det giver også god nok mening. I de gamle spil, der kan du søges bare trade, altså med en eller anden makker, så få en eller anden Pokemon level 70, og så bare one-hit alt, altså igennem hele spillet. Nu giver det lidt mere mening, til gengæld. Så fik vi sgu da lige, Eevee vil gerne snakke med jer, skal jeg se. Så fik vi lige nakket Brock for hårdt. Lækkert. Det var da lidt synd for ham, men kan lade med at spille så smart. Sådan der. Så fik vi lige nusset lidt om Eevee her, så Eevee er rigtig glad. Første afsnit i dag. Lidt et testrun. Jeg håber lidt, I har lyst til at se mere i hvert fald, fordi det er virkelig
virkelig hyggeligt at spille. Jeg skal bare lige have fundet ud af en måde for ligesom at sætte det her lidt mere sådan nemt op. Men ja, tusind tak, hvis du er med. Og ja, jeg håber, at I har lyst til at se med i næste vid. Ha' en rigtig god weekend alle sammen, og så ses vi bare næste gang.